Velkommen til Vadskjær Forlags julekalender, hvor der hver dag hele december vil vente en ny litterær oplevelse. I dag er det 18. december, og I inviteres med på tidsrejse med 5-årige Oliver, der kastes tilbage til jægerstenalderen i Andreas Vadskjærs børnebog Oliver i jægerstenalderen. Oliver i jægerstenalderen er første bind i serien om Oliver i oldtiden. Bogen kan lære børn om ældre tidsalder og kulturer på en sjov måde. Oliver er på tur til naturparken Åmosen med sin børnehave, da han pludselig falder i vand. Han bliver heldigvis reddet op igen af en stor skægget mand i skindtøj. Oliver er på mystisk vis havnet i jægerstenalderen. Nu skal han lære at begå sig i en lejr for over 6.000 år siden. Bogen er skrevet af Andreas Valentin Vadskjær og illustreret af Gonzalo Vento. Du kan få adgang til Oliver i jægerstenalderen på e-bog og lydbog ved at følge linket under videoen. Her er der også en kode, så du kan få et super godt tilbud på Oliver i jægerstenalderen som fysisk bog. Vi ses i morgen, hvor der vil være endnu en spændende overraskelse til jer. Hvis I vil være sikre på ikke at gå glip af julekalenderens skønne overraskelser, kan I subscribe til kanalen. I må også meget gerne dele denne video med venner og andre litteraturinteresserede. Bliv hængende og hør et uddrag af Oliver i jægerstenalderen. Oliver er 5 år og en af de store drenge i børnehaven Junglen. Her går han på dinostuen, og han elsker dinosaurer. I dag skal han stue på tur til Naturpark Åmosen for at se på fugle og fange krible-krabledyr i søen. Oliver har netop lært om Loch Ness-uhyret, da dinostuens pædagog Lisbeth læste en bog om den i går. Og han håber inderligt at se et glimt af et lignende uhyre, når de skal ud til parken. Tag jeres madkasser fra køleskabet og kom den i jeres tasker. Og find så jeres turven, så er vi klar til at gå, råber Susanne, dinostuens anden pædagog. Oliver ser sig om efter sin turven Frederik, men han er ingen steder at se. En hånd smutter ind i Olivers. Det er Frederiks. Oliver smiler stort til sin bedste ven. Jeg kunne slet ikke finde dig, Freddy. Frederik griner. For at komme til Naturpark Åmosen skal dinostuen både med bus og med tog. Lisbeth fører an, og Susanne danner bagtrop. Oliver og Frederik har fået lov til at gå lige efter Lisbeth, hvis de kan gå ordentligt og uden at fjolle. Ikke overhæl, råkker Oliver sig til Magnus og Christian, som altid vil gå forrest. Men Lisbeth får afværet balladen ved at sætte dem ned bag til Susanne. Ved naturparken bliver de budt velkommen af en ung mand, der hedder Bjarke. Bjarke fortæller om dagens program. Først skal dinostuen til fugletårnet for at se på fugle. Dernæst er der frokostpause, og så bliver dagen sluttet af med at fange krible-krabledyr i søen. På vej til fugletårnet stopper Bjarke op for at spørge, om der er nogen, der ved, hvad Danmarks nationalfugl hedder. Strus, råber Markus. Nej, der findes ingen strusse i Danmark, svarer Bjarke tålmodigt. Der er solsorte i min have, prøver Emilie forsigtigt, men Bjarke afviser også dette svar som Danmarks nationalfugl. Se ud i søen. Bjarke peger på nogle store, smukke, hvide fugle. Er der nogen, der kender den fugl? Spørger han. Svane! Råber børnene fra dinostuen i kor. Det er nemlig rigtigt. Knopsvanen er Danmarks nationalfugl. Hvor er I bare gode? Ved fugletårnet får børnene udleveret kikkerter, så de bedre kan få øje på fuglene. Da det er blevet tid til frokost, har de både spottet musvitter, solsorte, skader, svaler, gråspurve, flere svaner og en enkelt falk. Mens de spiser deres hjemmebragte madpakker bestående af blandt andet rugbrødsmadder med makrel, spegepølse og leverpostej, sætter Bjarke dem i gang med at lave undervandskikkerter. Man tager paprøret fra en brugt køkkenrulle, putter et stykke film hen over den ene ende og et godt stykke op af røret og sætter filmen fast med en elastik. Hvis man så sætter den del af røret, der er dækket af film i vandet, kan man se under vandet igennem den anden ende. Børnene låner desuden et netværk og en spand med lidt vand til deres fangst. Dinostuen optager alt pladsen på fangebroen,
og børnene står skulder ved skulder. Oliver afprøver sin undervandskikkert. Den virker faktisk. Han får øje på en masse bitte små undervandsdyr og prøver at få dem op i sit net. Da han kigger igen, ser han en stor, mørk skygge glide forbi. Var det Loch Ness-uhyret? Oliver læner sig længere ud over broen for at få endnu et glimt af det mystiske væsen. Pludselig får han lænet sig for langt ud og falder i vandet med hovedet først. Plask! En stor hånd griber om hans ankel og hiver ham op af vandet. Oliver stiger nu ind i et skægget ansigt, han aldrig har set før. Ved den mægtige okse, hvad laver du i vandet, dreng? Udbryder den fremmede. Han er en stor fyr med et stort rødt skæg og klædt i skind fra top til tå. Oliver bliver ved med at stige på ham med åben mund, uden at sige et ord. Så svar mig dog, dreng. Hvor kommer du fra? Hvem er du? Kan du høre mig? Spørgsmålene vælter ud af den fremmede, som føler sig lige så forvirret som Oliver. Endelig får Oliver fremstammet. Vil du ikke sætte mig ned, så skal jeg nok svare dig. Nå jo, selvfølgelig, det må du undskylde. Oliver bliver sat på bredden af søen, og først nu opdager han, at der er fire personer mere klædt på samme måde som ham, der hæver Oliver op. To af mændene ser skræmte ud og holder nogle kraftige træskafter i hånden med en sten sat fast for enden. Godt, dreng. Fortæl så, hvem du er og hvor du kommer fra, siger manden, der hæver ham op af vandet. Jeg hedder Oliver, siger Oliver. Jeg var på tur med min børnehave, og pludselig faldt jeg i vandet, og så hævde du mig op af vandet. Har I set, hvor de andre børn er, og Lisbeth og Susanne? Oliver kan mærke tårerne presse på. Der er ingen andre børn af din slags her, dreng. Oliver begynder at græde. Hvem er I så, og hvor er jeg? Hulker han. Mit navn er Bjørn. Jeg er områdets overhoved, og dette er mine fire bedste jægere, svarer manden, der trækker Oliver op af vandet og peger på de andre jægere. Du befinder dig på vores jagtarealer, men du skal være velkommen, indtil vi har fundet ud af, hvor din klan er blevet af. Bjørn smiler stort for at berolige Oliver, men indeni er Bjørn lige så skræmt for den fremmede lille dreng, som drengen er for den store, barske jæger. Achoo! Nyser Oliver. Vi må hellere få dig hen til vores lejr, så du kan få noget tørt tøj på, siger Bjørn. Oliver ser ingen spor efter naturparken. Her er kun skov. I lejren, som består af forskellige størrelser skindtelte, bliver Oliver placeret ved et bål og får at vide, at han skal tage sit tøj af, så det kan blive hængt til tørre.